Hvor er det, vi er på vej hen nu? Vi er på vej til Nordvej i Helsingør. Det er det ETB eller subområde, der hedder Nøjsomhed. Og der tager vi op og kigger på Tetris, en klub. Hvad er det, der er specielt ved det område? Jamen, området havde vi som subområde faktisk fra starten af, da vi startede. Og det var selvfølgelig fordi tryghedsindekset viste, at det var der var mest uro. Problemet tidligere var, at der var en masse unge, eller en del unge, som var udadreagerende, altså opførte sig utryghedsskabende. Og vi havde faktisk af og til problemer med at komme heroppe i området. Skal vi hilse på dem? Hej. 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 Hvad er det? Kom indenfor. Ja. Tak for det. Var det ikke der anholdt mig i går? Nej, ikke i går. Så er det rigtig fedt. Ja, vi ligger i boligområdet, så de kommer også her og bruger det meste af deres tid, inden de går hjem. De bor jo lige her. Ja. Vi har jo vores Wall of Fame her, Ja. hvor vi er jo dansk mestre også i street soccer. Nå, Og så har vi jo Sammer, som er dansk mester. det er sejt. Det er totalt nice. Ikke? Ja. Det er andet år i træk, så vi er rigtig stolte af ham. Wow. Han startede jo her, som sagt, i det her I er så... kælderrum, som vi har ombygget. Den kan I også få lov til at se på C-Line, ikke? Ej, hvor er det mega fedt, ja. Og der lå bare 30 års gammel skrammel dernede. Så vi fik tømt lokalet, og vi fik nogle af de unge knægte til at selv at være med til at både lægge gulvtæpper på og lave boksering. Det er jo de vildeste ressourcer, der blev brugt på det hernede. Okay. Men det har jo været godt nok til, at han kunne blive Danmarksmester. Men hvad er det for en forskel, som du tror, at det gør, at de for eksempel kan bokse her hos dig? Altså, forskel for de drenge, det er jo både rent fysisk, men også den personlige udvikling. Det den der disciplin, der er med den her træning, den der faste tid. De indgår i et fællesskab, som er lidt mere positivt henvendt. Og nu er der så også nogle succeshistorier, som Osama og Mohammed, som de så kan spejle sig i. Ikke? De får noget sund voksenkontakt hernede. Tidligere har der været meget utrygt kvarter for både beboere og folk, der arbejdede her. Men med en ihærdig indsats og et godt samarbejde mellem politiet og SSPK har vi fået godt styr på området, og vi har vendt det til noget positivt. Ikke? Hvordan blev politiet taget imod tidligere? Det har ikke været en varm modtagelse i hvert fald. Og nu går de jo nærmest og giver hånden og præsenterer sig. Og både ETB-enheden, som jeg synes gør et rigtig godt stykke arbejde, kommer jo herop og kender de fleste personligt. Ja. Altså de kan jo gå hen og sige, hvad så Mohammed, og hvordan går det. Og de bliver på en mere personlig plan, altså man kender hinanden. Ja. Der bliver skabt noget godt her. Vi siger pænt tak for i dag, Samer. Det var faktisk det hele værd. Jamen, det havde jeg jo slet ikke sagt. Så det her, det er en helt fantastisk oplevelse at se så mange unge mennesker være sammen. Og hvor meget det betyder, at der virkelig også er nogle ansvarlige voksne sådan et sted. Skal vi tage den direkte til Kokkedal?